Lige siden tidernes morgen har mennesket følt sig splittet. Hvem er jeg? Hvem er I? Og hvorfor har Superbrugsen altid fødselsdag? Ja, spørgsmålene er mange, men svarene er endnu flere. For en ting er at splitte et menneske i to. Noget helt andet er at sætte det sammen igen. Dette lykkedes imidlertid allerede tilbage i 1919 for en aarhusiansk amatørkirurg fra Skæring, ganske vist. I det han formåede at dele en lokal bagersvend i en over og en under. Vel at bemærke, så han stadig havde overtøj på overkroppen og undertøj på underkroppen. Alt dette ved hjælp af hans specialkonstruerede skærekasse. Det lykkedes os her i ørkenens sønner at fremskaffe dette uhyggelige torturinstrument. Så derfor, mine damer og herrer, vil jeg bede dem om at tage vel imod dødskassen! Denne kasse har ikke været i brug siden 1919. Men i aften vil jeg og min trofaste assistent, Boris, tilbage! Vi vil dele et menneske i to, for derefter at sætte selv samme menneske sammen igen. Det er indlysende, man til et sådant nummer ikke kan benytte hvem som helst. Så derfor, mine damer og herrer, skal vi bruge en frivillig. Men da vi her i ørkenens sønner af onde tunger er blevet beskyldt for aftalt spil og falske frivillige og så det lange så vil vi i aften benytte os af en frivillig kvinde. Tilbage! Er der en frivillig kvinde til stede i salen? Nej, jeg sagde ikke en villig, jeg sagde en frivillig, okay. Men vi ses bagefter nede i garderoben. Har vi helt tilfældigvis en frivillig kvinde uden for døren? Ja! Hvor heldig! Goddag, ja. Og vi har aldrig set hinanden før? Jo. Nej, det har vi ikke. Nej. Og de har aldrig været savet over før? Jo. Nej, det har de heller ikke. Men er de villige til at sætte ikke blot livet, men også frisyren på spil i denne dødskasse? Nej. Jo, det er. Boris, vær venlig at åbne dødskassen. Frue, denne kasse har ikke været i brug siden 1919. Naffes. Vær venlig at lægge dem fuldstændigt frivilligt op i dødskassen. Au. Ja. Au. With the sound of music. Au. Læg dem ned. Ja, Skal det være for langt? Ja, idiot. Sådan. Sådan. Ligger de godt? Nej. Jo, de gør. Ja, man kan desværre ikke se deres fødder, så derfor må jeg bede dem om at strække dem lidt. Kan de ikke høre, jeg kilder dem? Nej. Jeg kilder dem ikke mere. Undskyld. Vær venlig at stikke armen ud. Der er ikke underarmen, overarmen. Ja, sådan. Og nu, mine damer og herrer. Ja,
Måske har de strukket dem lidt for meget. Ja. Vær venlig at trække fødderne lidt op under dem. Vær venlig at trække fødderne lidt op under dem. Er det forkert, det her? Synsbedrag. Fata Morgana. Mutter må også gerne. Og nu, Boris, må jeg få bragt de knivskarpe blade ind på scenen.